Jeg vil gerne først ønske menigheden her godt nytår. Det er den første søndag i advent, som vi har hørt, og det er den første søndag i det nye år. Og spændende, hvad det nye år for menigheden her kommer til at betyde. Jeg vil gerne ønske jer alt Guds velsignelse over det år, der ligger foran. Hvorfor holder vi gudstjeneste? Hvorfor holder I gudstjeneste? Hvorfor holder Guds menighed gudstjeneste? Det er for at komme ind foran Guds ansigt, så Jesus kan give menigheden os alt, hvad han har at give. Det er det, vi får her til gudstjenesten. Derfor kan vi godt se frem mod det nye år med stor forventning og stor glæde, for det er sikkert meget godt, Jesus har at give menigheden også her. Vi skal rejse os og lytte til teksten til i dag, som er fra Lukas 4. Jesus kom også til Nazaret, hvor han var vokset op. På sabbaten gik han efter sædvane ind i synagogen, og han rejste sig for at læse op. Man rakte ham profeten Esajas bog, han åbnede den og fandt det sted, hvor der står skrevet, Herrens ånd er over mig, fordi han har salvet mig. Han har sendt mig for at bringe godt budskab til fattige, for at udråbe frigivelse for fanger og syn til blinde, for at sætte undertrykte i frihed, for at udråbe et nådeår for Herren. Så lukkede han bogen, gav den til tjeneren og satte sig, og alle i synagogen rettede spændt øjnene mod ham. Da begyndte han at tale til dem og sagde, i dag er det skriftord, som lød i jeres ører, gået i opfyldelse. Alle gav de ham deres bifald og undrede sig over de nådefulde ord, som udgik af hans mund, og de spurgte, er det ikke Josefs søn? Han svarede dem, I vil sikkert bruge den talemåde mod mig. Læg dig selv og sige, vi har hørt om alt det, der er sket i Kapernaum. Gør det samme her i din hjemby. Men han sagde, sandelig siger jeg jer, ingen profet er anerkendt i sin hjemby. Og jeg siger jer, som sandt er. Der var mange enker i Israel på Elias' tid. Dengang himlen var lukket i 3 år og 6 måneder. Så der blev stor hungersnød i hele landet. Og Elias blev ikke sendt til nogen af dem, men til en enke i Sarepta i Sidons land. Og der var mange spedalske i Israel på profeten Elias' tid, og ingen af dem blev renset. Men det blev syrere og Naaman, alle i synagogen, blev ud af sig selv af raseri, da de hørte det. De sprang op, jog ham ud af byen og drev ham hen til kanten af det bjerg, deres by var bygget på, for at styrte ham ned. Men han banede sig vej mellem dem og gik. Amen. Tak. Da Jesus havde læst teksten her, for mig har der været sådan lidt forunderligt at kigge på teksten som forberedelse til nu her. Han læste bare teksten, så lagde han bogen væk, eller bogrullen, eller det var, han havde. Og så sagde han nogle ganske få ord om, at nu er det, jeg har læst, gået i opfyldelse. Mere siger han sådan set ikke. Og så står der i teksten, og alle gav de ham deres bifald og undrede sig over de nådefulde ord, der udgik af hans mund. Det eneste, han havde sagt, det var, i dag er det her gået i opfyldelse. Altså, det er det, som teksten angiver, der blev sagt. Og menigheden blev fuldstændig begejstret. Altså, hvad i alverden er det, der foregår her? Jesus, han forklarer ikke teksten. Jeg er blevet bedt om nu her at udlægge teksten og stige lidt her hen over 10 minutter. Han forklarer ikke teksten, han holder ikke noget som helst langt foredrag, der er ikke noget undervisning. Det eneste, der sker, det er, at han siger bare noget. Han lukker bare sin mund op, Jesus. Det er alt. Hvad sker der? Der sker det, at Jesus, han er selve teksten, som Esajas han taler om. Han er det, der siges. Det gamle profetiske ord er blevet levende. Det står lige foran os. Det er jo ham. Det er jo mesteren. Det er jo ham, man har ventet på. Det er det, som sker. Det er blevet til en person. Det lovede ord, Jesus Kristus. Det, der blev lovet fra gamle tid, det er nu kommet lyslevende, og det er her. Det er det, der er sket, når han lukker sin mund op. Han er det, der tales om
Og bare det at høre hans stemme, bare det at høre Jesus stemme, det har i tilhørende skabt den her enorme glæde, som er ud fra teksten i Jesajas bog, som vi lige hørte læst. Det er som om, at selve hans navn skaber glæde. Jesu navn skaber glæde. Så nu, når jeg ved, så arbejder jeg for en lille missionsbevægelse, der hedder Sømandsmissionen. Og i nyerne af, så går jeg en tur sammen med nogle af sømandsmissionærerne ud på havnen og op på skibene, for lige at få lov til at følge med. Og så her for nogle tid siden, så var jeg med ude i ude på en havn. Og så var vi inde i et skur, hvor der sad nogle fiskere og røg nogle smøger og sådan noget. Og så på et tidspunkt, så vi kom selvfølgelig snakke tro, kristendom og sådan noget. Så på et tidspunkt, så blev stemningen lidt ilter. Jeg følte ikke, at jeg var i nærheden af at få en på hatten, men det var tydeligt, at de synes, jeg var for meget. Og det var jeg faktisk ikke. Jeg var ganske mild og sød. Men det synes jeg var for meget. Men stemningen blev dum. Og det var, så fik jeg fik det givet af Gud, tror jeg nok. Fordi jeg ikke er natur genial. Men jeg spurgte dem, hvad synes I om Jesus? Hvad synes I om Jesus? Og på et split sekund var stemningen ændret. Det aggressive forsvandt, de iltre, det lagde sig. Og så havde flere af dem bestemt en mening om Jesus. Det var som om, at bare det at nævne hans navn, bare det at tale om ham, få sit blik rettet mod den person, skabte noget af det, som han er. I Jesu navn er der noget dybt, dybt forunderligt og noget dybt nådefuldt. Det er ikke fordi navnet Jesus det er mirakuløst, det er heller ikke magisk. Der er jo sådan set mange, der hedder Jesus her på kloden. Som jeg har ladet mig fortælle og hørt nogle gange, så findes der mange Jesuser i Mellemøsten, og jeg har også mødt nogle stykker i Sydamerika. Det er et brugt navn der, så det er ikke de her fem bogstaver, Jesus, det er navn, men det er det, som er bag, det er personen Jesus Kristus. Når han kommer, så bringer han det, som han er. Måske du selv har prøvet det. Jeg ved faktisk, om nogen af jer, der har prøvet det. At blive rigtig, rigtig bange. Det er nogen af os, der har prøvet nogle gange. At blive rigtig, rigtig bange. Og så komme på den der, Jesus. Og så mærke, hvilken forskel det gør. Hvilken forskel det gør. Eller, man oplever noget helt enormt trist. Hvor der kun kaldes på én ting, og det er tårer. Og så igen at viske navnet, Jesus. Eller, der hvor man oplever noget, der er fuldstændig vidunderligt. Man er helt fyldt af glæde. Og så også der at sige navnet, Jesus. Det er som om, at det her navn, det skaber en fylde, som jeg har sådan glæde af at være blevet en del af. Det er som om, at selve påkaldelsen af Jesu navn, at det gør den helt ufattelige forskel ind i ængstelsen, ind i frygten, ind i der, hvor man har sådan brug for at sige nogen tak for det vidunderlige oplever lige nu. Jesus. Om lidt, som vi er blevet mindet så hyggeligt om her i børnenes minutter, 15 minutter, så er det jul igen. Vi fejrer, at den gamle tekst fra Esajas, vi fejrer det, som den gamle tekst fra Esajas fortæller om. Jeg glæder mig til julen. Jesus, han er ikke bare ord. Han er ikke bare ord fra en gammel bog, fra en gammel tid. Men vi fejrer, at han blev det, som var lovet. Han er tilgivelsen, frigivelsen for fanger. Han er den, der giver syn til blinde. Han er de undertryktes frihed. Og han er selve nåden for Gud, fra Gud. Han er det, han siger, han er. Prøv at høre, der er sådan den her tekst fra Esajas. Prøv at høre. Se min tjener,
ham støtter jeg. Min udvalgte, i ham har jeg fundet velbehag. Jeg lader min ånd komme over ham, og han skal bringe ret til folkene. Han skriger ikke, han råber ikke. Han løfter ikke sin røst i gaderne. Det knækkede rør sønderbryder han ikke. Den osende væge slukker han ikke. Det er det vores mester Jesus, der taler om. Det knækkede rør sønderbryder han ikke. Den osende lampe puster han ikke ud. På Esajas tid, da de her ord de lød, så har de forstået det på en langt mere nær måde, end vi kan. Men nu skal du høre, hvordan de har forstået det. Det er nemlig lige til, nemlig at på Esajas tid, der også på Jesu tid, der var hytter og vægge, måske ikke ydervæggen, men indervægge, var vældig tit lavet af rør. Rør fra naturen, som man stak ned. Vi bruger det også i en dansk sammenhæng. Hvad hedder de der, som sådan nogle pilehaløjse? Man kan lave sådan nogle pilehegn, ikke også? Sådan har man bygget rør og vægge af rør. Og når der så var et rør, der gik i stykker, hvad gjorde man så? På behændig vis, så pillede man røret op, og så hen over knæet, og så ind i flammerne, og så kunne man putte et frisk rør i. Sådan gjorde man. Prøv at høre. De har hørt. Sådan gør Jesus ikke med det knækkede rør. Når det er os, der er de knækkede mennesker. Det betyder, når vi ikke rigtig virker, når vi ikke rigtig lever op til hensigten, når vi ligesom ikke udfylder vores plads, eller hvad det kan være, vi går med at selvanklage. Han piller ikke dig ud af flokken og knækker dig og smider dig ud. Nej, han knækker dig ikke. Han passer på dig. Han pusler om dig. Han sørger for, at du igen kan blive det, der var meningen. Og nøjagtigt det samme med den osende væge. Normalt, altså det er jo super irriterende, når en olielampe står og oser. Du ved det måske. Den sviner helt forfærdeligt. Og den bruger alt for meget olie. Og hvad gør den overvågende husmor eller husfar? Ikke også? Ud med den flamme, så kan vi ordne lampen. Jesus puster dig ikke ud, når ikke du virker. Han pusler om dig. Han plejer dig. Han kigger på vægen. Hvordan kan vi få det her til at blive bedre? Det er sådan, han gør med os mennesker. Han reparerer os. Jesus er ikke bare et navn på en tilfældig person. Jesus er det gode budskab til fattige. Han er frigivelsen for fanger. Han er syn til den blinde. Han er selve nåden fra Gud. De fattige. Jeg ved godt, at når vi tænker fattigdom, eller man kan nemt tænke et godt budskab til fattige. Fattige, det har vi nemt det billede af, at det er dem, der ikke har midler nok. Men lad os lige tænke lidt større om det begreb fattige, fordi vi kender det også selv, måske også økonomisk, men vi kender det i hvert fald for vores liv, fattig på den måde. Jeg har simpelthen ikke nok på kontoen til at klare det, som jeg er oppe i lige nu. Jeg har simpelthen ikke nok på kontoen. Jesus er den, der bringer et godt budskab til fattige. Situationen, hvor jeg er og ikke kan finde en løsning, eller knuder på mit arbejde, som ikke lader sig løse, eller bekymringer, som jeg ved at drukne i, eller en afmagt, som er værre end at være på den tynde is, jeg kan bryde igennem hvornår som helst. Prøv at høre. Jesus, han er hjælp, der hvor vi ikke kan selv. Der hvor fattigdommen har ramt os. Jesus er det gode budskab til fattige. Han er frigivelse for fanger. Han er syn til blinde. Frigivelse for fanger. Jeg ved ikke, om du læste det her sidste uge. Midt på ugen, jeg så artiklen i Kristeligt Dagblad, at der var tre sorte mænd, som havde siddet spærret inde i mange, mange år for et
drab, som de ikke havde begået. Læste I det, nogen af jer? Det var en fuldstændig horribel artikel. De har simpelthen siddet indspærret i mange år for noget, som de ikke havde gjort. Man kan godt forestille sig, at når de er blevet lukket ud af fangervogteren, at det har været med en dobbeltfølelse. På den ene side, jubi, ud igen. Og så på den anden side, det her, det var ikke i orden. Det smadrer vores liv, en pæn del af det. Det er klart, at den frihed, som de oplevede, var ved underlig, men den har også været gennemsyret af bitterhed. Frihed på baggrund af retfærdighed. Det er ikke den frihed, som Jesus han skænker os. Vi, du og jeg, os, vi er bastet, og vi er bundet, lænket og spærret inde i den største udvisning, menneskeheden nogensinde har oplevet og kommer til at opleve. Nemlig, vi er blevet udvist fra det nærmeste fællesskab med Gud, den dag, hvor han udviste menneskeheden, inklusiv os, vi er en del af det, fra Edens have. Vi har arvet en synd, der har spærret os ude af fællesskab med Gud lige siden. Vi er spærret ude. I tvivl? Nej. Lige for lidt siden, så sagde Jens så fint, hvem af os har ikke brug for at bekende vores synd, og det har vi så mulighed for. Igen og igen tager du dig selv på fersk gerning i selv, og ville være Gud i dit eget liv. Igen og igen, så tager du dig selv i en gerning, der ikke skulle være gjort, en tanke, der ikke skulle have været der, et ord, der ikke skulle være blevet sagt. Du synder, og du er en synder. Og der vil aldrig nogensinde komme en fangevogter hen til dig og sige, at du er uretmæssigt spærret inde i denne her skæbne. Det er en del af vores skæbne at være spærret inde i, at vi ikke slipper ud af det fangenskab igen og begå en synd. Vi slipper ikke ud af det. Lige indtil julenat. Lige indtil julenat. Hvor kimen lægges til en frihed, ingen havde forestillet sig. Ikke en frihed, hvor det viste sig, at du egentlig var uskyldig. Nej. Ikke en frihed, hvor du bliver et monumentalt andet menneske. Nej. Men en frihed, hvor du sådan, som du er, bliver inviteret ind i tilgivelse og i forsoning, og en forsoning, som er fuldstændig uden for tid og rum og omfang, nemlig friheden i navnet. Friheden i navnet Jesus. Jesus. Han er frigivelsen for fanger. Og så er han syn til blinde. Lover Esajas teksten. Jeg ved ikke, hvad det vil sige at være blind. Jeg har faktisk, hvad jeg tænker efter, jeg tror egentlig, jeg aldrig nogensinde har snakket med et menneske, der var blind. Sådan for alvor. Svagt seende, ja. Men jeg ved, hvad det vil sige at ikke kunne finde vej. Selvfølgelig. Hvem af os har ikke prøvet det? Derude, men også på et dybere plan. Kære Gud, jeg kan ikke finde ud af, hvad jeg skal gøre med mit liv, eller med den her situation. Kære Gud, det er som om, jeg er blevet blind. Tak, om du vil vise mig vej. Den bøn kender de fleste af os. En anden profeti fra Esajas 9, der står der, vi ved, nej, det er ikke en profeti, det er en beretning fra et folk, der lever sammen med Gud, og så er de endt i noget, som de ikke kan se sig igennem. Og så siger det til Gud, vi ved ikke, hvad vi skal gøre, men vores øjne er rettet mod dig. Vores øjne er rettet mod dig. Kære ven, jeg er sikker på, at der er nogen iblandt os nu, men også fra gårsdagen, og det kommer også i morgen. Kære Gud, jeg er som blind, jeg kan ikke finde vej. Tak, om du vil vise mig vej. Her har vi en lille, sagt i parentes, her har vi en lille udfordring. Ej, det er måske et forkert sagt, tilgiv mig, jeg siger det alligevel. Men her har vi en lille udfordring med Gud. Fordi når vi har brug for at finde vej, så er det nu. Ikke? Så er det nu,
Og det er så tit, at når Gud viser vej, så gør han det i aller sidste øjeblik. Og samtidig kan man synes, det næsten var for sent. Men han gør det, når han vil, og han griber ind. Han gør det, han viser vej, men vældig ofte på en måde, som vi ikke selv havde tænkt. Jesus er ikke bare et navn på en tilfældig person. God budskab til fattige, frigivelse for fanger, giver syn til blinde og skaber frihed for de undertrykte. Han er selve nåden fra Gud. Til sidst. Prøv at høre. Ellen, det er min kone, hun sidder der. Var du ved at falde i søvn? Nej. Hun kan ikke bare sådan lidt gip. Og hun har en onkel, som en farbror, som var bonde ude på Djursland, Julielund. Og de havde ham og hans kone, de havde hængende et skilt på deres soveværelse. Et af de der skilt, vi kender godt de der broderede nogen, hvad der står, Jesus elsker dig, eller hvad kan der stå, salig er de, et eller andet, og så med fin guldramme. Kender ikke billederne? Jo. De ses ude i mange missionshuse stadigvæk. Og på deres soveværelse, der hang der et billede med en anden tekst end normalt. Der stod bare, men Gud, man kan være træt, og man kan være slidt. Så prøv at høre sætningen. Men Gud. Man kan føle, at man næsten ikke kan slå til i det, man er sat i. Men Gud. Eller man kan have så meget medgang og succes, at man næsten synes, man kan løfte hele verden. Men Gud. Man kan blive ramt af mismod. Men Gud, eller når synden den er lammende og fortrydelsen stor, men Gud, er det ikke en skøn sætning? Gud er større. Jesus er selve nåden fra Gud. Og med de her ord går vi ind i det nye år, i det nye kirkeår. Og med de her ord går vi nu ind i adventstiden. Vi bliver inviteret ind i en forberedelsestid til det, der skal ske julenat. Kære menighed, jeg vil gerne opmuntre dig til at bruge adventstiden som en forberedelsestid til at tage imod nåden fra Gud, Jesus Kristus. Lad os bede. Jesus Kristus, skab det i os, som dit navn det er. Amen.